Hvad var det, du sagde, far? Ja. Hvad sagde du? Du kan ikke komme ballonerne i toilettet, så. Og ligger også gangster. Det. Hvad? Jo. Jo! Du må parhøre det her. Ja. Det var, jeg skulle få lavet trådløs internet. Det er noget lort, kan jeg godt love for. Hvorfor? Vores virker i hvert fald ikke. Synes jeg aldrig, det gør. Kabel, det er meget bedre. Så prøv at holde væggen, så lige lad den. Så er routerne. Ja. Filmer det. Jeg er ikke med en til. Samme farve, må jeg se med. Nej. Hvorfor? Ja, du skal ikke røre skærmen. Højt dog. Det er præcis hvad til det, Lasse. Samme model. Eller. Mega, så jeg var en stiv dealer. Nå, der er ligesom mig. Ja, fordi du plejer altid at svinge i timer. Nu bare jeg... Åh! Jeg synes, de holder sådan, at jeg på hånden, så man kan de selv lade den. Du ved godt lige, at hun kommer også ned til din bøsse. Ja! Hvornår? Så det er festen. Jeg siger, hun skal komme og drikke sammen med.